der lige en dingeling sang fra. Ja, prøv at se. Det var hele systemet. Når jeg trykker på den knap, så gentager den nemlig. Så prøv at se her. Julemusikken, den hedder Kilden med Dingeling Ding skal du. Eller Kilden med Dingeling. Og jeg er altså ret sikker på, at det er den der. Selvom min mor, hun siger, at du dut, nissehule med klokken på. Nå. Lad os bare høre den. Nu sætter jeg den i turbo.